Så er det blevet tid til quiz. Og den her, den tror jeg, får vanvittigt svært ved, fordi det er altså flag. Og det er altså sådan, at der er jo omkring 200 lande i verden. Og jeg ved med mig selv, at jeg ofte forveksler flagene. Alene nogle af dem der, der har striber sådan der, kan jeg forveksle med hinanden, og så nogle gange med dem, der har striber sådan der. Så alene striberne kan være med til at forvirre mig vanvittigt meget. Så lad os nu bare lige prøve at kaste os ud i det, og skriv gerne nedenunder, hvad I svarer til de forskellige, så vi kan se, hvor mange rigtige I får. Lad os bare springe direkte ud i videoen her, der hedder Guess the Flag. God musik. Let's get started! UK. Altså United Kingdom, England, whatever. Okay, det var en. Brasil! Er vi ikke enige? Er det ikke Brasilien? Oh yeah! Kom så, kom så. Det er vel ikke USA, når den har det der. Så er jeg faktisk lidt i tvivl. Det kan jeg ikke. Dubai? Malaysia? To indtil videre. Er det ikke Arabisk Emirat eller Saudi-Arabien? Er det ikke Saudi-Arabien, det der? Sydafrika. Ej. Se, det er det, jeg siger. Jeg er så dårlig til flag. Tyskland? Eller er det den anden vej? Ellers er det Belgien. Det er Tyskland. Ja, det er nu svært. Kunne det være Mexico? Mexico? Jeg ved godt, at vi ikke umiddelbart kan se den der. Det kan jeg heller ikke selv, fordi mit fjes er i vejen. Portugal! Sui! Okay, det er nederen, hvis jeg ikke havde ret der. Letland. Indien. Ej, det burde jeg vide. Jeg har kontor dernede. Selv hvis du kigger med. Undskyld. Undskyld. Okay, det er nederen, det der. Kunne det være Holland? Nej, det er den anden vej. Luxembourg. Luxembourg. Rusland. Kæft, jeg er dårlig, mand. USA. Hvad? Ja, det var svært. Amerika. Spanien. Tror jeg. España. Yes. Kunne det være Japan? Kunne det godt det? Ja tak! Australien. Okay, I kunne ikke se det der, men jeg dansede faktisk mega svedigt lige der. Så bare forestil jer en mega svedig dans, og så sæt det ind på jeres nethænde, i stedet for det, I måske lige så der. Nigeria. Grækenland. Greece. Altså ikke grise, men Greece. Og heller ikke filmen Greece, men ja, I ved, hvad jeg mener. I med. Canada. Det er vel bare England og ikke United Kingdom. Er det ikke?
Nej, det er Island. Hohohoho, lige på faldrebet, mand. Det var tæt på. Argentina! Er det ikke det? Er det ikke dem med de der lyseblå farver? Pluk æbler. Kom så, mand. Hvis I også har nogen rigtige, så kommer der sådan en der. Er det Kina? Er det ikke noget med rødt og nogle stjerner? Pluk æbler! Saudi-Arabien. Tegn, jeg ikke forstår. Sabel. Sjæler du, så får du hugget armen af. Er det ikke det? Er det ikke Saudi-Arabien? Oh yeah! Og en modbydelig måde, jeg lige kan huske dem på, hva'? Så ikke stjæl i Saudi-Arabien. Okay, der er også noget med en sabel. Jeg ved det ikke. Okay, Angola. Ja. Jeg tror ikke engang, jeg kan placere Angola på et kort. Italien. Okay. Det var jeg. Du ved, det var striberne. Hvad fanden er det? Jeg giver op. Thailand. Øj, jeg var slet ikke klar over de her flag. Okay, noget med et juletræ. Der ville jeg have sagt Nordpolen, men de har ikke noget. Libanon. Så tror jeg ikke, det er et juletræ. Det går skidt lige nu. Har vi ikke lige haft den der? Hvad var det så mig selv? Okay. Angola. Vi prøver bare en gang til. Jeg håber, det er en fejl. Lortekvist, mand! Kroatien. Endelig. Lidt medgang. Ja. Pis. Filippinerne. Ja! Undskyld. Der blev jeg lige lidt for glad. Det er fordi, jeg har været der. Ja, der har jeg ikke været. Er det... Det er ikke Ukraine, er det? Nej. Colombia. Narkobaronernes land. Er det Tyrkiet? Jeg har klippet mig i øvrigt i går. Hvad synes I? Så er det ikke... Det er vores svenske naboer. Plukke æbler. Fuck de æbler. Hvad fanden er det der for dyr? En trane. Et asiatisk land. Det er det ikke overhovedet. Faktisk. Langt fra. Uganda. Der kan man bare se. Okay, noget med peace. Og det er ikke... Eller hvad hedder det? Yin-yang. Og det er ikke Japan. Det må være et andet asiatisk... Sydkorea. Får jeg ikke point? Hey, dommer! Nej. Ej, det ved jeg heller ikke. Hvor er det vildt, Barnas? Cuba? Jo, den burde jeg da vide, mand. Ej, hvor dumt. Ved I det? Stjerne. Skulle det så være Nordkorea, eller hvad hulen er det der? Vietnam? Det tror jeg, jeg har forestillet mig, at det var noget med noget hvidt. Okay, det er et surfbræt. Er det ikke et surfbræt? Gør det mig klogere? Nej, det gør mig overhovedet ikke klogere. Hvad er det der for... Kenya? Okay. Videre. Kom så. Ja, det kan vi godt, det her. Okay, en løve. Men en kølle. Sri Lanka. Så nu er vi over i Asien, eller hvad?
Hvorfor? Okay. Nu finder I bare på flag. Det der, det er jo ikke et rigtigt flag. Det er jo bare et eller andet Barbados. Oh my god, man. For dem af jer, der nogle gange tror, at når vi ser de der quiz der og sådan noget der, at jeg så har snydt det her, det viser da om noget, hvor dårlig jeg kan være til ting. Israel. Den kan jeg. Er det ikke Israel? Kom så. Afghanistan. Nej, hvad hedder den anden? Den ved siden af Indien. Pakistan, det var den, jeg mente. Det giver et eller andet. Det giver et eller andet. Ej, hvor er det elendigt, det her. Uruguay. Hvad så, mand? Hvor er æblerne? Hvor er æblerne? Norge. Er det ikke det? Kom så, venner. Vi har 8 mere. Hvordan går det for jer derude? Tryk lige på like, hvis det går bedre end mig. Okay, hvad er det der? Hvad er det der? Det, nej. Stop tid. Jeg vil gerne på Kongo. Har vi ikke haft den der? Var det ikke Cuba? Er det så noget ved siden af Cuba? Er det Afghanistan? Har vi haft Afghanistan? Jeg anede ikke, der noget, der hed det der. Jeg anede det ikke. Hvad? Er det kryds og bolle, det her? Kryds og bolleland? Okay, det vidste jeg godt, der var noget, der hed. Jeg var bare ikke klar over, at det ikke var kryds og bolleland. Okay, jeg ser arabiske tegn. Jeg vil ikke gætte på de... Jeg kan ikke være med. Jeg kan ikke være med. Afghanistan! Du er den, jeg lige har gættet på før. Altså, I kan da godt lige hjælpe. Okay, Egypten. På grund af den der. Overhovedet ikke. Zimbabwe. Jeg ser klar over. Okay, 2 mere. Dominikanske Republik. Jamaica. Sådan. Så har vi den sidste. Kom så, venner. Hvad fuck er det? Er det Nordkorea? Tunisien. Lortekvist.